sammen og rigtig mange velkommen tilbage. I dag skal jeg lave en rigtig spændende video, som jeg har glædet mig sindssygt meget til at filme. Det er nemlig en wardrobe makeover 2017. Ej, det er sådan en garderobe makeover, fordi at, jeg har sgu aldrig rigtig været tilfreds med min skab. Jeg ved ikke, men jeg flyttede jo herhen, hvor jeg bor nu. Og der var sådan mit skab, det var sådan blåt og gråt indvendigt, og det var bare sådan, det var ikke lige mig. Så jeg har faktisk lige siden jeg flyttede ind, har jeg haft den tanke med, at jeg skulle gøre det her. Fuck, det er varmt i den her. Lige nu, når jeg sidder her og filmer det her, så er mit skab lavet helt færdigt. Men jeg har filmet sådan lidt undervejs, hvor jeg sådan har lavet det om. Ja, jeg synes egentlig bare, at vi lige skal kigge tilbage på, da mit skab var helt trash. Mit skab, det er sådan et her indbygget skab, som jeg har. Mit skab, det er sådan et indbygget skab, jeg har her. I mit hus er det meget lækkert, at jeg sådan skal bruge plads på at have et skab stående. Men mit skab ser egentlig således ud, at det har sådan et her rum, hvor der er hylder. Og så har det sådan et dobbeltskab, hvor der sådan er en bøjle her og sådan plads fornede. Men jeg har rodet virkelig meget, og jeg har virkelig bare altid været sådan der. Folk, der er på besøg, skal ikke gå derind, for der er freaking rodet. Men ja. What? Okay, jeg har alt muligt crap herinde. Det skal vi i hvert fald have gjort noget ved. Men det her hen til gengæld, det er virkelig også rodet, og der ligger ikke kun tøj, der ligger alt muligt, som jeg aldrig bruger, som jeg bare har smidt derind. Tada! Det er jo pisse nice. Så det er i hvert fald noget af det, vi skal have gjort noget ved i dag, og så vil jeg gerne have en drømmegarderobe. Okay, det første, som jeg egentlig sådan startede ud med, det var at hive alt med tøjet. Og det var sådan en scene, hvor meget jeg egentlig havde. Og der var også bare nogle items, som for eksempel den her mega bløde sweater, som jeg fuldstændig havde glemt, det havde, men bare fordi den lå sådan bag os i mit skab og sådan. Ja, så opdagede jeg den aldrig rigtigt. Det er helt sindssygt, hvor mange ting, jeg seriøst bare har haft inde i mit skab. Og sådan bare været sådan lidt ligeglad med, fordi det lå bare derinde. Er I klar? Det her, det er vanvittigt. Det her, det er alt din tøj. Alt mit rod, og der ligger også noget ved seng. Altså, det er helt vanvittigt. Jeg er virkelig glad for, at jeg får ryddet ud i det. Der er ikke vand. Åh, shit, mand. Jeg ville jo rigtig gerne have lavet min vægge inde i mit skab sådan hvide, fordi jeg føler bare, at det er sådan meget mere sådan motivated, ligesom at åbne skabet og sådan finde noget aftryk, og det sådan, det ved jeg ikke. Jeg kan bare godt lide hvide, og jeg ved ikke, jeg synes bare, ja. Okay. Okay, så status lige nu er, at jeg har fået tømt min skabe fuldstændig. Der er sådan intet i. Og nu tror jeg godt, at I kan se, der er den der klamme blå farve herinde bagved. Det skulle selvfølgelig gøre noget ved, så jeg tog egentlig hen og købte noget maling. Jeg har lige rykket hen til min telefon. Det var meningen, at det skulle på mit vlogging-kamera, men jeg kunne ikke lige finde mit batteri i alt rodet, så det blev bare på min telefon. Og ned og mod. Jeg har lige cyklet herhen, og nu skal jeg bare lige finde det. Okay, så er jeg lige været her og købe det der, som jeg skulle købe. Ej, men jeg var faktisk ikke cykle her. For der er altså kommet sådan nogle gamle mennesker og sige sådan her. Du vil ikke cykle her. Det gjorde der ikke i dag. Ej, dejligt. Det var freaking dyrt. Hvorfor er maling så dyrt? Men det gjorde jeg i hvert fald. Eller faktisk først, så skulle jeg slibe med sådan en maskine. Okay, så det som sker, det er, at jeg skal slibe med den her maskine. Og jeg har lige taget mine hylder ud, så det skal nok blive sjovt. Ej, den var godt nok uhyggelig, altså. Og så skulle jeg i gang med at male. Og seriøst, jeg vidste ikke, at det var sådan et stort projekt. Det tog så lang tid at male. Til jer, som allerede er heldige og har et hvidt skab til at starte med, I behøver jo ikke det her. Men jeg tænkte sådan, fordi at det var sådan en stor del af sådan hele makeoveren, så ville jeg også gerne finde det til jer. Her kommer det. Lige nu er det rigtig lang tid siden, at jeg er opdateret. Men jeg er altså i fuld gang med at male mit skab. Og det første lag, så det ser virkelig grimt ud, men man kan virkelig godt se sådan en forskel, og det blev sådan mega lys. Det tog så hele lørdagen at male det der og gøre det klar og købe maling op. Hej alle sammen, og velkommen til dag 2. Jeg står lige med tøj og sådan noget, men jeg er i gang med at male mit skab sådan andet lag, så det er bare noget, jeg gerne vil være færdig med nu, ikke? Så nu vil jeg bare lige sætte noget podcast på, og så starter vi egentlig. Jeg havde nemlig hørt en podcast, jeg virkelig begyndte at høre meget på. Når jeg cykler og sådan noget, for jeg cykler ret meget. Det er mega hyggeligt sådan at cykle der rundt i København med podcast i ørerne. Men den podcast, som jeg så lige i det sådan sted, også det, som sådan ligesom motiverede mig til at komme i gang, det er noget, der hedder Hverdagsminimalisme, som er lavet af den blogger, der hedder Mia Gardum. Så hun blogger på gardum.dk eller sådan noget. Jeg følger ikke rigtig med længere. Men jeg hørte i hvert fald bare hendes podcast der, og det er sådan noget, der hedder Hverdagsminimalisme. I 2015, hvis I også fulgte med der, så kunne I se, så vil I sikkert også sådan kunne huske, at jeg var sådan meget med minimalisme og sådan noget. Jeg fik faktisk rigtig mange, der sådan var sådan
du skifter også hele tiden det, som du nu er lærer. Så bliver du minimalist, og så er du ikke, og så... Til jer sådan YouTuber, bare lade være med at sådan sætte jer en titel for, hvad I er, fordi folk de kommer virkelig efter af sådan der. Men det var rigtig mange, der misforstod, at jeg sådan rigtig gerne ville sådan begynde sådan her igen og lave en masse videoer omkring det, fordi jeg elsker konceptet. Altså det er også det koncept, jeg er gået efter, sådan, hvad jeg skulle lave min garderobe om. Men jeg vil ligesom kort fortalt, nu er jeg ikke overhovedet ekspert i det eller noget som helst, men det er sådan noget med, at alle dine ting, du har, det har en værdi, og det har en plads, og det er noget, du elsker. Eller sådan, du skal ikke have ting, der er unødvendige, fordi det fylder bare dit hoved og alt sådan noget. Det er lidt ligesom sådan, jeg ved ikke, sådan, man bliver bare et rigtig sådan, jeg tænker i hvert fald, at man bliver et rigtig stort overskudsmenneske, hvis man begynder at leve lidt efter den her minimalisme med at rydde ud og alt sådan noget her. Og jeg havde altid tøjkriser, og jeg var bare sådan, og der rodede bare en udskab, og jeg havde ikke overskud til noget som helst. Men så satte jeg bare en weekenddag, hvor jeg ikke skulle noget, og så sagde jeg, okay, det er nu, jeg laver hele det her projekt. Og det gjorde jeg så, og jeg er pisseglad for det lige nu. Det er så flot. Og seriøst, om morgenen, jeg har ikke tøjkrise. Og ved I hvorfor? Det er fordi, at jeg har taget alt det tøj, som jeg aldrig fik brugt. Ikke passet ordentligt på mig, men altså, selvom jeg rigtig godt kunne lide itemet, men det er bare ikke sådan, hvis bukserne var lidt for løse og sådan noget, fik jeg det alligevel ikke brugt. Og det skal så bare ikke ligge i mit skab, så kan det være, at jeg kan sælge det videre, eller et eller andet. Og det var så det, som jeg gjorde. Så mit tip er, når I skal rydde op i jeres skab, det er, at I tager alt jeres tøj ud, og så tager I et item op ad gangen, og siger, bruger jeg det her item? Kan jeg lide det her item? Og der var så rigtig mange items, hvor jeg sådan var sådan, bruger det jo egentlig aldrig. Og man kan også sådan, hvornår brugte jeg det sidst? En gang i november sidste år. Altså det er sådan, hvorfor skal det så ligge derinde-agtigt? Så satte jeg det i en bunke, og så satte jeg så en bunke af ting, som jeg sådan brugte, og som jeg godt kunne lide og sådan noget. Og på den måde, der ryddede jeg ligesom bare ud i det. Og så til sidst, så den bunke, jeg ligesom havde, hvor at jeg havde taget alle de ting, som jeg godt ville have, den gik jeg lige igennem en sidste gang for sådan, hvad nu hvis jeg lige havde sagt ja til en ting, som jeg alligevel også kun havde brugt der i november måned sidste år. Så jeg synes egentlig, det er en rigtig god metode, og det er en rigtig god måde sådan ligesom at få ryddet ud. Og jeg ved godt selv, hvor svært det kan være sådan at få ryddet ud i sine ting. Tro mig, du bliver bare rigtig glad for det. Så jeg synes i hvert fald, det er en rigtig god metode, og det var så også den, jeg sådan gik efter, og jeg synes bare, det er pisse fedt. Jeg har dog ikke særlig meget ind i mit skab, men I did it! Til måske selv at få ryddet ud i jeres tøj og sådan noget. Fordi at, jeg føler sådan, at alt ens tøj, det skal være ens yndlingstøj, så man aldrig får tøjkriser. Så tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I ses i alle mine fremtidsvideoer. Farvel.